rigtigt. Vi skal svare. Skal vi tage en bunker? Skal vi bare tage en bunker? Ja, vi skal derinde. Vi skal jo defend. Ja, så vi kommer nok snart på bakken derop. Lige derop. Vi kommer derop lige om lidt. Fejl. Kom. Sødt. Yes. Ham, så jeg ikke risikerer noget. Det er luksus, jeg bliver bare her, så kan I komme og hente folk til mig. Dernede. Så flankfutter.
ret meget alene lige nu. Vi burde have spredt os ud. Vi står alle sammen det samme sted. Vi skal også til videre, der en af os, vi burde det alle sammen. Ned. Vi bliver foldet, hvis ikke vi spreder os lidt ud. Jeg står bare her, fordi jeg tænker, det er det, vi sikrer sted. Det er lidt meget, der skal samle jer op. Ja. Vi skulle gerne have en venlig derude, by the way. Jeg ved ikke, om han er død. Daniel, døde han? Okay. Så vi har en venlig ude på venstre flank. Jeg tænker, hvor skal jeg presse ud i venstre? Tror du ikke? Ja, det tænker jeg. Vi har to mand derude i forvejen. Ja, vi har en mand lige nu. En mand mere. Er det ikke... Spawn ligger vist omme bagved, tror jeg. Hvis ikke de får fået presset igennem nogle andre steder, så klarer vi det ret godt, vil jeg sige. Der var en prøver. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, det er bedre. Jeg tror, de presser rimelig godt på derude. Jeg tænker, det er bedre at presse videre den vej. Det tænker jeg. Altså, jeg gør det bare ikke, fordi jeg tænker, jeg samler jer op, hvis det er. Jeg vil foreslå, at I presser hele vejen ud venstre sammen med de andre. Fed. Jeg skal nok samle jer op, hvis det er. Jeg har ikke set noget derovre. Vi havde tidligere, der havde vi blå derovre. Men det er ved at være 5 minutter siden.
vi bliver flanket fra skydebanen. Ja. Jeg tænker bare, at Medic. Ja. En er også nede. Og hvis far er derovre, de står alle sammen derovre. Jeg tager os far over på den anden side. Det lyder godt. Kuglen. Det lyder fedt. Hvad er det? Hvorhenne er de? Oppe på bakken, har det. Har det. De er oppe på bakken deroppe. De er oppe på bakken lige til højre på vejen. Nice. Det lyder også sådan. Vi havde noget at skyde på. Ja. Jeg er død. Er du død? Okay, jeg kommer.
Vi skal måske pushe den bakke lige foran os. Men jeg tænker at vente lidt på Daniel, hvad han ser ud som om han plukker på et eller andet. Daniel, hvis vi pusher, kan du så støtte? Det ved jeg ikke, skal vi tage bakken? Har det. Hurtigt frem langs vejen. Er I klar? På vejen eller langs vejen? På vejen, langs vejen, hurtigt op. Er I klar? Okay, ryk. Pas på jeres højre. Pas på jeres højre. Jeg tænker bare, at de bliver flanket for højre af de to. De to bliver flanket for højre, hvis ikke de ved det på. Ja. De holder bakken deroppe, så det gør, at du skal tage den. De holder bakken derop, så kan du være i det, du kan tage den. Har det. Det tror jeg ikke, han skyder tilbage i hvert fald. Okay, han er død. Hvis du kan pushe træ længere op, så kan jeg godt prøve at tage Mikkel. Du må bare ikke være alt for langt derinde.